Jamen, vi har haft lidt tekniske problemer her, kan jeg lige så godt sige, så det er lidt sent, vi kommer i gang. Bedre sent end aldrig. Ja, det må man sige. Ja. Men vi kan jo starte med at byde velkommen til Hobro IK Live, som i dag sender for første gang på Facebook i stedet for Periscope. Og det har vi simpelthen valgt, fordi ja, nu er det muligt at sende live på Facebook, og der har vi jo nogle flere følgere, må man sige. Så, ja. Så der regner vi med, at vi kan udtale lidt flere brugere. Men til jer, der ikke kender programmet, så kan vi jo lige fortælle, at det går simpelthen bare ud på, at I skal stille nogle spørgsmål til os. Og det gør I så ved at sende eller stille spørgsmålene i kommentarfeltet til den her video på Facebook. Og så skal vi prøve at kigge på dem her på computer. Og så kan det være, at Jens Hammer, han gider komme med nogle gode svar. Det vil han gerne prøve i hvert fald. Ja. Men ja, velkommen til dig, Jens. Tak. Men indtil vi får det her op at køre, og der kommer nogle spørgsmål, så kan vi jo altid lige starte ud med et emne. Og vi kan starte med at snakke lidt om opstarten, vi har haft. Ja. Hvordan synes du, det har været her? Ja, altså jeg synes, det har været en super god opstart. Vi har trænet stenhårdt. Der har været endnu flere træningspladser, end der plejer at være. Og drengene, de fleste af dem træner to gange om dagen nu. Og nu er vi lige kommet ind for et to timers træningspas, og de har haft møder imellem. Så der er mange drenge, som arbejder hårdere, end de nogensinde har gjort før i Hobro IK. Så jeg er fuld af fortrøstning, og jeg synes, at vores opstart den har været rigtig, rigtig god. Nu var I jo selv med i Tyrkiet i forrige uge, og ja, det var en rigtig, rigtig god træningslejr. Mm. Jeg ved jo, I har bidt mærke i buffeten, men for spillerne var det også rart med gode baner og et fantastisk hotel. Og ja, de fik da trods alt også lige lov for et stykke kage om dagen. Det var der nogen, de også glade for. Så jeg synes, at vores opstart har været rigtig god. Super. Ja. Lyden er elendig, men hvad er forventningerne til foråret her for Hobro IK? Der er en, der skriver. Ja. Altså, det er jo et godt spørgsmål. Jeg kan sige, at mine forventninger det er, at vi bliver ved med at blive et endnu bedre fodboldhold og en endnu bedre fodboldklub. Og jeg vil være rigtig, rigtig glad, hvis vi sidder her i starten af juni måned, Daniel, og kan sige, at vi spiller Superliga igen efter sommerferien. Det er min forventning. Ja, der er mange, der skriver nu, at der er meget dårlig lyd, så de kan stort set ikke høre, så jeg ved ikke, om vi kan få den tættere på mikrofonen, eller om vi skal prøve at råbe lidt højere, eller hvad vi skal. Ja. Der har også været et spørgsmål her lidt om, hvordan vurderer du chancerne for en sejr her i den første kamp over Brøndby? Altså, det er jo, der er ingen tvivl om, at det er en dødsvær fodboldkamp for os. Man kan sige, at vi har været heldige og dygtige at vinde de fire første gange, vi har spillet mod Brøndby. Mm. Men jeg siger bare, at Brøndby, nu så jeg dem seneste over i Viborg i weekenden, at det er et super, super godt fodboldhold, og vi skal kridte skoene for at se, om vi kan få point med derfra. Hvor meget vinder vi? Er der en, der spørger nu? Ja, hvis det kan blive en udsejr, så er jeg ligeglad med, hvor stor den bliver. Bare det kan blive en udsejr. Kommer der mere? Hvad sker der, hvis jeg rykker ned med de professionelle spillere? Det er et godt spørgsmål, ja. Altså det, der hele tiden har været vores målsætning i Hobro, det er, at vi skal blive ved med at udvikle os. Det skal vi også gøre til sommer, selvom at uheldet skulle indtræffe, at vi rykker ud og spiller i næstbedste række efter sommerferien, så skal vi blive ved med at få en endnu stærkere trup, end vi har nu, og blive ved med at træne endnu bedre, end vi gør nu, og hele tiden fokusere på netop at blive bedre. Og det at bare vi kan se små tegn på forbedringer hver dag, så er jeg glad, og så synes jeg, at vores mission er lykkedes. Så det er det, jeg kan sige, der vil ske efter sommerferien. Der vil det blive et endnu bedre setup, end det er lige nu. Det er jo ikke nogen hemmelighed. Vi har manglet Quinti Antipas her igennem efteråret, og nu er der så også kommet spørgsmål her. Er han snart ved at klar igen, eller hvornår er han klar? Ja, jeg kan sige, at jeg er lige kommet ind for dagens træning, og der var han med Superliga-holdet den første del af træningen, og så spillede han med U14-holdet for den anden halvdel af træningen. Der trænede han sammen med de små fyre derovre, og der kan jeg sige, at der er en masse små mennesker, som har fået en rigtig, rigtig stor oplevelse ved at træne med Quinti Antipas i dag. Og han er jo bare en god fyr, Quinti, og han pynter alle steder i vores fodboldklub lige nu på banen med U14-holdet, men vi ser ham allerhelst inde på stadion snarest muligt, og der bliver arbejdet hårdt for det, men hvornår han er tilbage, det ved jeg ikke. Så er der en, der spørger her, hvor stor en betydning vil det have sådan rent økonomisk for Hobro, hvis nu det næste år kommer til at hedde første division? Altså sådan helt, jeg kan ikke tallene sådan helt nøjagtigt, men der er ingen tvivl om, at det kommer til at have nogle store økonomiske konsekvenser for os, fordi der er rigtig mange tv-penge i Superligaen, men når jeg nu siger, at klubben er i udvikling, så ved jeg jo også, at vores sponsorater, altså sponsorerne,
den stiger rigtig, rigtig meget i tiden, og der er mange folk, som gerne vil være en del af Hobro IK og også sponsorer, så jeg tror, at selvfølgelig kommer til at koste nogle penge at rykke ud, men det er ikke noget, vi sådan skal frygte. Nej, okay. Nu er det oplagt, når du ligesom er sportschef, og spørger lidt om, hvordan synes du transfervinduet er gået? Ja. Er det gået som planlagt, er der en, der spørger her? Ja, man kan sige, at vi har fået lidt mere aktivitet, end vi havde regnet med. Da vi ansatte Ove sidst i efteråret, der var vi enige om, at det eneste, vi skulle have, det var en gardering i forsvaret. Der har vi været lidt tyndt besat på midtstopperpositionen, og der fik vi Barba ind ret hurtigt. Og så synes Ove også gerne, at han ville have en venstre bak, som kunne noget andet end Tjørnelund. Og der kan man jo sige, at vi havde vores gode ven Tambora, som senest spillede i Randers, jo, han mindede rigtig meget om Tjørnelund. Så nu har vi fået en bak, som er helt modsat Tjørnelund, som faktisk er bedst, når de andre har bolden. Nu og træner det tidlige, blandt andet det tidlige formiddagspas om torsdagen. Og så Anders Holvad er kommet ind, og så ønskede Ove egentlig også en balancespiller, en kantspiller, som kunne noget lidt andet end dem, vi har. Og så lykkedes det også at lave en aftale med Wilfried Domoreau fra Frankrig, og han har jo vist sig at være en rigtig, rigtig dygtig fodboldspiller, og ser også ud til at starte inden til weekenden. Så jeg synes, vores transfervindue har været rigtig godt, og så har vi selvfølgelig sagt farvel til nogle folk. Det gør altid ondt at sige farvel til drenge, som har været her i klubben i mange år. Der har blandt andet været vores tidligere anfører, Rasmus Ingemann, som heldigvis stadigvæk arbejder inde på kontoret. Han spiller nu sin fodbold i Brabrand, og dem har der været nogle stykker af, som vi har sagt farvel til. Mathias Lee og Christoffer Østergaard og Mikkel Bækman og Ronald, som gerne vil tilbage til Afrika. Så vi har sagt farvel til nogen. Senest Morten Bæk, som nu skal op og spille sin fodbold på Island. Men man kan sige, at vi har skiftet ud af de folk, som ikke har spillet til mange gamle. Og så har vi fået nogen ind, som er lidt tættere på startopstillingen. Så alt i alt synes jeg, at vi er kommet rigtig godt ud af vinduet. Sebastian Leversen her, han spørger, fra 1 til 10, hvor stor vil du så vurdere chance for at overleve Superliga? Ja, altså, jeg kan bare være sådan, og se på stillingen lige nu og se, at vi mangler 5 point, men omvendt så har jeg det også sådan, at vi skal tro på indtil den 29. maj, at der skal vi helst have noget at spille for den sidste kamp, så jeg tror, at mulighederne de er der, men hvor mange procent der er på overlevelse, det er svært at sige, men jeg kan sige, at vi er bedre hold, altså vi er bedre spillere, end vi nogensinde har haft, og vi er rigtig godt trænet lige nu, så jeg synes, at tendensen ser fin ud, og at vi har gode muligheder for at klare os. Man kan ikke helt sige det samme i forhold til oddsene, fordi det er jo sådan, at vi plejer at lige nævne nogle odds fra Bet25 her i vores udsendelse. Ja. Og de har jo også på, hvem der rykker ned, og der har de Hobro, som nedrykker til odds 1-10, ja. Så ikke super godt, og så har de Esbjerg, som nedrykker til odds 10. Ja. Så. Ja. Men de har jo også set på stillingen, så jeg kan godt forstå deres oddsætning. Ja. Vil I hente nogle nye spillere i næste transfervindue? Det er der ingen tvivl om. Det kommer vi til. Altså, vi kommer hele tiden til at gå ind i transfervinduerne med den målsætning for øje, at vi vil være endnu bedre. Så vi vil fortsætte med at skifte nogle af de spillere ud, som ikke spiller så meget, og så få nogle spillere ind, som er lidt tættere på startopstillingen. Så det er der ingen tvivl om. Det kommer vi til. Så bliver der også spurgt her lidt ind til det her med Tambora-sagen, som har fået sin afgørelse nu. Ja. Hvorfor vi blev ved med at kæmpe i den sag? Ja, altså det er faktisk et rigtig godt spørgsmål, synes jeg. Det der var allervigtigst for mig, det var, at vi som ved siden af spillerne sendte det signal om, at vi kæmper lige så hårdt uden for banen, som spillerne gjorde på banen. Og jeg er jo rigtig ærgerlig over det, fordi spillerne de fortjente den sejr over en ny tribune, altså nærmest et nyt stadion. Så jeg siger, at jeg kan ikke se, hvorfor Hobro IK ikke skal være en fast bestanddel af Superligaen. Det kan godt være, at vi ikke kommer til at spille i Superliga hver år, men vi skal i hvert fald være mellem de 20 bedste hold i Danmark. Så hvis nu man rykker ned, så satser vi også på en hurtig tilbagevend? Ja, altså, men det jeg i hvert fald satser på, det er, at vi skal blive ved med at holde snuden i sporet og blive ved med at arbejde rigtig hårdt og blive endnu bedre til at spille fodbold, fordi det gør de andre også. Og jeg synes, vi har en rigtig god kultur her i klubben, at vi kommer for at blive bedre, og det er en rigtig god forudsætning for at blive bedre, at man kommer med den rette indstilling, og det må jeg bare sige, at de spillere, den spillertrup, der er her, de arbejder rigtig hårdt, og de er gode for hinanden, og de trækker hinanden med op, og det er jeg faktisk rigtig stolt over.
Nå, jeg får at vide, at vi skal lige beklage, at der har været tekniske problemer. Signalet, det skulle umiddelbart have været nede i cirka 30 sekunder nu, for lige at vide, at vores fotograf er over Danny. Ja. Så det skal vi selvfølgelig beklage, men Jeg synes, det er flot, at du kalder ham fotograf, fordi jeg ved ikke helt, om han har styr på det, men jeg tror, han gør sit bedste. Ligesom når han spiller fodbold i hold bag hold kampen nede i Tyrkiet, der kan vi godt være ærlige at sige, at han snød sidste år, men i år der scorede han et mål på helt ærlig vis og udlignede til 1-1, og han tabte heldigvis kampen til sidst alligevel, men han gjorde det godt i kampen der. Jeg tror, han er bedre til at spille fodbold, end han er til at filme. Der var også lidt klager fra din side. Ja. Hvad siger Danny, er vi på? Vi er på igen. Vi er på igen. Sådan. Skal vi lige se, om vi kan finde noget spørgsmål her. Det blev spurgt ind til med Antipas igen nu. Ja. Vi har godt nok ventet, men jeg ved ikke, om vi lige skal tage det igen. Det kan vi sagtens. At han er med i meget mere træning nu, end han har været før. Og det, jeg godt kan lide ved Antipas, det er, at han måske den, der arbejder alle hårdeste af alle spillerne. Og jeg nævnte før, at der startede han ud med Superliga-træningen. Og så har han sluttet cirka en halv time med U14-holdet, så man kan sige, at han er i hvert fald han har trænet godt i dag. Jeg hørte også lige i går, der havde man jo noget sprinttest over på kunstbanen derovre. Ja. Hvor Antipas var faktisk den, der vandt den sprinttest. Han var den, der var hurtigst. Lige foran George og Danny, tror jeg. Nej, lige foran George. Så jeg kan sige, at i sådan en lille lukket kreds her på Facebook, at George var ikke synderlig tilfreds med, at Quincy han kom og kunne være den hurtigste i de korte sprinter, de løb i går. Så jeg tror, han har levet sundt siden George, fordi han vil gerne have den titel tilbage, at han er den hurtigste på holdet. Det vil man selvfølgelig gerne. Ja. Der er også kommet et andet spørgsmål her fra Michael Skjerg Christensen. Han spørger, har det været inde i jeres overvejelser at hente Martin Thomsen tilbage til klubben? Lige nu kan man sige, at Martin han spiller fuldtidsfodbold i Silkeborg. Det har vi ikke mulighed for at tilbyde alle vores spillere her endnu, så Martin er selvfølgelig en spiller, som vi holder rigtig meget øje med, fordi han er en ualmindelig dejlig fyr. Og tirsdag i hvert fald. Ja. Så er det godt. Rund ned igen. Den gik her nu. Rund ned. Vi prøver igen. Vi har haft lidt tekniske problemer, og det skal jeg selvfølgelig beklage, men jeg tror, det er ikke kun din skyld, vil jeg sige. Der er noget med teknikken. Ja. Men vi stopper nu i hvert fald, for nu har vi sendt det her tid, som vi plejer at sende det her program. Så vi håber, at I har fået lidt ud af udsendelsen, selvom der har været de her tekniske problemer. Og vi håber selvfølgelig, at I vil se med igen på næste tirsdag, hvor vi også sender her live fra studiet. Så ved jeg ikke, om det bliver Jens, der sidder her, eller om vi kan finde en anden spændende gæst til jer. Ja. Men i hvert fald, tak for nu. Tak for nu.